Vi dyrker jordbær. Hej og velkommen til Sprout Scout. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi dyrker jordbær i vores EcoSprout 36. Jordbærplanten vi har valgt er en Albion, og det er der egentlig flere gode grunde til. For det første så er det en dagneutral jordbær, der betyder at den producerer jordbær hele året. Vi har valgt at købe den fra plante, fordi det går simpelthen bare hurtigere end at dyrke fra frø. Man kan godt dyrke fra frø, men det tager altså lang tid før et jordbærfrø det spirer. Udfordringen med at købe det som plante, det er, at planterne er, som jeg får fat i en her, fyldt med jord. Så det skal vi først ud og have renset af. Det er noget, der kommer til at foregå udenfor i en spand, så vi kommer til at snyde lidt. Det kommer vi ikke helt lige til at vise jer, men I fanger nok ideen. Så har vi været ude og vaske vores jordbærplanter af. Det var egentlig super nemt. Det vi gjorde var, at vi tog dem her i kronen, puttede dem ned i en spand med vand, og så rystede vi bare planterne. Så kom det meste af jorden egentlig af, og resten af jorden tog vi af under rindende vand. Fordi vi ikke har dyrket jordbærne fra frø, så er rødderne ikke vokset igennem vores grosvampe. Så derfor bliver vi nødt til at justere lidt på vores grosvamp. Vi har vores grosvampe i noget vand. Det gør, at de er fleksible, og at vi kan arbejde med dem. Normalt der har man jo sået frøet ned i et lille hul her, men det har vi ikke nu. Så det vi gør, det er, at vi klipper cirka 2 cm af svampen af. Så tager vi vores dyrkningskurv og putter svampen ned i. Nu skal vi så have jordbærplanten ned, og det gør vi ved stille og roligt at føre rødderne igennem forskellige huller i grosvampen. Så det vil jeg lige gøre nu. Det er lidt et pillearbejde. Det vi så gør for at skabe noget stabilitet til planten i toppen her, er at vi tager vores grosvamp, toppen af den, og så klipper vi den faktisk bare lige over på midten. Så kan vi folde den ud, sådan der, og så kan vi stille og roligt putte den ned i toppen her. Det giver planten den stabilitet, den har brug for, og lukker også af for lyset til selve rødderne. Sådan, så ser den sådan her ud. Det vi gerne vil have, det er kronen her. Den vil gerne have over vandniveauet, så det faktisk kun er rødderne, der er hernede. Og det har vi nu. Når det så er gjort, så tager vi vores plante. Kører lyset lidt op her, så der er plads. Og så putter vi simpelthen rødderne ned i dyrkningskurven. Sådan. Så har rødderne direkte adgang til næringen, der ligger nede i reservoiret. Så nu skal vi bare have gjort det med resten af vores planter, så hæng lige på. Så har vi faktisk fået plantet vores Albion jordbærplanter, og hvis du synes det gik hurtigt, så skulle du bare se vores levering. Det der sker nu, det er at vi skal have noget mere vand på. Jeg har allerede haft omkring 4,5 liter vand i, så nu skal vi egentlig bare have fyldt det sidste næring på. Det der er i tanken her, det er vores hydroponiske gødning. Det er 5 ml A og 5 ml B til hver liter, og det samme har jeg blandet op i min vandkande. Så det jeg gør nu, det er at jeg fylder den op til max-stregen. Max-stregen kan du se lige hernede, hvor du påfylder vandet. Så er niveauet oppe ved max, og nu kan vi finde en plads til vores jordbær. Så er vores Albion jordbær faktisk dyrket, og så er det jo bare at vente til der kommer jordbær på. Rigtig mange tak for at I kiggede med, og happy growing!